Vi vil gerne fortælle om tallene. De naturlige tal er alle positive heltal fra 1, 2, 3 og op efter. Et heltal er både naturlige tal og 0, minus 1, minus 2, minus 3 og nedefter. De rationelle tal er de tal, der kan skrives som brøker og heltal, og for eksempel minus 3,4, 14% og 2/3. De reelle tal er også de rationelle tal og de irrationelle tal, som for eksempel kvadratroden af 2 og pi. Irrationelle tal er tal, der ikke kan skrives som brøker, men også rødder. N det står for de naturlige tal, Z står for alle heltal, Q står for rationelle tal, og R står for reelle tal. Eksempler på naturlige tal: 18, 95, 2, 1005, 2011. Eksempler på heltal: 0, 5, 10, minus 340, minus 2011. Eksempler på rationelle tal: 1 17. Minus 5 tiendedele, 20%, 4,5, 15,6. Eksempler på reelle tal: kvadratroden af 24, kvadratroden af 35, pi, kvadratroden af 15 og kvadratroden af minus 22. Dette var en lille kort film om tallene, lavet af mig og Charlotte fra 8. A.